Så mens Mette er i bad, så kan vi da lige kigge på vores lille værelse. Det er faktisk meget fint værelse. Ganske pænt. Vi bor på Scandic i Berlin. Scandic Kudam hedder det. Og ligger faktisk super centralt. Vi ser, kommer man lige ind her. Fint. Ja, undskyld, vi ruder lidt, men sådan er det bare. Forholdsvis stort med seng og det hele, og fine vinduer her. Og galt en minibar. Det tager selv. Pre-workout. Mettes free. Jeg har drukket min max. Jeg må ud og finde nogle nye. Men faktisk ganske hyggeligt sted. Whoop. Gården. Og det er bare fantastisk hver dag. De lover op til 20 grader i Berlin i dag. Vi skal ud og se en hel masse. Men vi starter lige med en gang morgenmad. Nej, ikke først morgenmad. Først bad, så morgenmad. Kæmpet i, jeg ved ikke hvor mange timer for at få de her elektroniske batter til at køre. Nu tror jeg faktisk det virker for 3 ud af 4. Hun har faktisk sin egen tog. Jo, jo, vi skal nok finde dig. Skal vi lige ind i rytmen? Vi vil bare sige, at vi ses, når vi nåede frem. Ellers så bliver der bare rigtig meget film hernede på undergrunden i Berlin. Det tænker jeg ikke er så fanden sjovt. Så gør vi faktisk lige allerførste pitstop. Vi har ikke set noget endnu. Udover, vi har transporteret os frem mod pitstop. Kaffe og vand. Ladies. Thank you. Vi skal faktisk hen og se Holocaust. De der fine firkanter og sådan noget. Det glæder jeg mig faktisk til at se. Jeg har set det før, men det bliver sjovt at se det igen. Charmerende med de her små trabanter, man faktisk kan lege og køre rundt med i Berlin, men det er jo så knap så fedt, at man så går i stå og holder og blokerer det hele. Så står vi faktisk lige og overvejer, om de skal have et skub, Peter og jeg. Peter Gentleman, han går lige ud og hører ad.
det gik ikke lige. Kom så, Peter. Kom så, Peter. Kom så, Peter. Yes, yes. Sådan, Peter. Fy for seks af mig, det er ikke sådan. Så er der den næste. Næste. Sådan, Peter. Så fik du den sgu i gang. Ja, men det virkede faktisk meget godt med det første skub, men nu har vi faktisk problemet igen. Nu holder den her. For grønt. Jeg tror, det har noget med føreren at gøre. Jeg er ikke sikker, men måske skal den have et skub igen. Første stop på turen, det er faktisk det her Holocaust-monument. Det er jo egentlig bare sten, men det er faktisk ganske interessant, og det er jo sat til minde for alle de jøder, der har mistet livet her. Jamen, vi er jo ikke et rejseselskab. Ja, de er bundet i bagstaller for at lægge. Altså, tut mig dog lejt, lige gæste. Nå. Nu blev vi smidt væk. Nå, turens første stop, eller seværdighed, det er faktisk det her monument fra Holocaust, som blev lavet i 2005 af en eller anden amerikaner til ære for alle dem med jødisk baggrund, der mistede livet her. Det er faktisk utroligt flot. Det er specielt. Endnu et stop på turen. Vi er ved Brandenburger Tor her. Vi er her faktisk kun i maj måned, og der er allerede sygt mange mennesker her. Jeg tager faktisk slet ikke tænkt på, hvordan der vil være, når vi når bare en måned længere frem. Altså i juni måned, der må være mega mange mennesker her. Så, men interessant. Sådan fejrer man en sejr. Bygger man bare sådan noget der. Fantastisk vejr i dag i Berlin. Vi har 20 grader, og folk de render rundt og hygger sig og ligger på græsarealerne. Kan I se her? Det er helt fantastisk. Helt fantastisk at gå her rundt i byen i dag. Nu skal vi ned og finde et sted, vi kan spise. Vi er på vej ned til fjernsynstårnet, og der må være nogle gode steder ned omkring Alexanderplatz. Og så ses vi da bare, når vi er nået dernede. Så nyder jeg lige turen imens. Thank you.
kuglen, den kører faktisk rundt. Jeg ved ikke, hvor meget det koster at komme op. Vi skal ikke derop. Vi finder et andet sted at spise lige i nærheden her. Der er masser af steder. Så bare finde et sted, der er godt. Det er heller ikke altid så nemt. Det kan jeg godt lide. Så mens vi spiser, så slukker vi lige for den her. Ja, det er det da. Ja, ja. Ja, så puh, så er de trætte, og så er de, så er de spist for meget. Vi skal over i U-banen. Nej, det bare det. Ja, ja. Ja, nu har vi fået, fået noget at spise. Og så er vi simpelthen blevet så træt. Nu skal vi videre. Vi skal ned og se noget, der hedder East Side Gallery. Det synes jeg er mega fedt. Det er sådan et, galleri. Men det er folk, der har malet på muren. Noget virkelig, virkelig fed kunst. Så det, der tager vi ned nu. Det bliver spændende. Vi er faktisk kommet ud i en del af Østberlin, som faktisk er super trist. Prøv at kigge på de her boliger. Jeg ved godt, de er ved at blive revet ned, men alligevel bare området her, det er beton og graffiti alle steder. Det kan også være fedt, men det her, der kan man bare se, det er sådan noget fattigt, grimt kvarter. Det er fandme ikke lækkert her, og det flyder med affald. Man kan se her. Men det her er vejen, vi har valgt, fordi vi skal ned og se det her. Super fede galleri, man har malet på muren. Så det her er altså vejen hernede, for de kunne ikke rigtig finde. Vi ledte faktisk efter en station, altså en U-bahn, som gik næsten lige derned, så vi ikke skulle gå så langt. Vi går virkelig meget på den her tur her. Men så kendte vi så heller ikke Berlin, så vi kunne ikke finde nogen, der var så tæt på. Så fandt vi en, og skulle være så gå 1,5 kilometer. Det er også okay, det er fedt nok. Og så ser man også nogle ting. Det er sgu meget cool. Det er vildt surrealistisk at tænke sig, at det her det rent faktisk var en mur, som holdt mennesker adskilt fra hinanden. Altså to bydele, man bare delte, og så kunne man ikke besøge hinanden. Det er jo helt crazy, altså. Og at den måde, de fik bygget det på lynhurtigt, man fra den ene dag til den anden, pludselig så stod der en mur. Kan se det her? Så er den bare gået hele vejen igennem her, hele vejen igennem Berlin og delt byen i to. Super surrealistisk. Nu er det altså så gået hen og blevet et galleri, East Side Gallery, hvor man har malet en masse fede ting på. Noget af det på bagsiden her er det jo at det faktisk, graffiti, men andre steder er det også super flotte billeder, der er malet. Hvor Gorbachev fik beskeden fra Ronald Reagan. Dear Mr. Gorbachev, please tear down this wall. Det er faktisk meget, meget specielt. Ja, det var så historietimen for nu. Men nu skal vi lige rundt og lure lidt på, hvad der er her. Meget historie i alle de her billeder her. En, der prøver at tage flugten over muren, og ja, langt de fleste, de kom faktisk slet ikke over. Det er trist.
også dengang, da man havde Øst- og Vestberlin, så kunne man virkelig også lave biler. Wartburg. State of the art. Jeg tror virkelig, den er skidt at køre i. Køreegenskaber som, ja, det er sgu ikke, en eller anden gammel skraldespand eller noget, der ligner. Vindmodstanden, not so good. Ronald Reagan og Erich Honecker, som faktisk var præsident i Østtyskland dengang, da muren skulle lægges ned. Så har man malet der. Det er nok det mest ikoniske maleri, der er på muren her. Utrolig flot, faktisk. De kyssede selvfølgelig ikke rigtigt dengang. Altså, Ronald Reagan stod og sagde, tear down this wall. Så blev den altså revet ned. Historie her fra Berlin. Nok det mest berømte checkpoint, der er i byen. Checkpoint Charlie. Der. Amerikansk side, russisk side. Og så skulle man ellers virkelig have et ærne, hvis man skulle krydse der. Helt vildt mærkeligt. Men det er sgu meget interessant at se. Er vi ved at være tilbage på vores hotel. Det har været en super lang dag faktisk. Mega fed. Jeg tror, vi har været på farten i næsten 7 timer. Og været rundt og se det meste af, hvad hedder det, Berlin, ja, hvad kalder man det, Inderby City. Rundt der i hvert fald. Det har været super fedt. Vi har set utrolig mange ting, og vi er mega trætte, ømme ben. Så nu skal vi lige ind på hotellet og slappe lidt af. Og så skal vi ud og spise lidt senere. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, at det var interessant at se lidt andet. Og jeg lover jer, at der skal nok komme noget med nogle biler. Jeg tror faktisk allerede, jeg kan afsløre, at jeg har en rigtig god aftale, som gør, at der kommer rigtig mange biler. Og rigtig mange fede biler på kanalen her. Men lad os nu se. Det er lidt senere. Så indtil da, så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Kan I have det godt. Vi ses næste gang. Ciao. Arrivederci. Birds are waiting.